Vi kan se, at de folk, der bor på Vesterbro, at det ikke længere den samme gruppe, som der har været førhen. De kommer ikke i kirken om søndagen, så vi skal gøre noget andet. Gethsemane-kirken oplevede for 2 år siden en transformation, da U-kirke flyttede ind. Det ellers så traditionelle rum er nu forvandlet til et innovativt værested for unge. Det er ikke meningen, at man skal starte med at være underdanig eller følelse af mindre værd, eller hvad det nu end er, man kommer med. Derfor så har vi prøvet at redesigne rummet fuldstændig, så du i stedet for får en oplevelse af, at det er varmt. Og der har man mulighed for at bare komme ind og så smide sig i en sofa, og hvis man er kaffetørstig, så kan man gå ud og lave en kop kaffe. I U-kirke er de gamle traditioner med gudstjenester og amen erstattet med debat om livet i hyggelige omgivelser. Nogle af dem, der aktivt besøger U-kirke, er studerende. Det er nogle dejlige lokaler at sidde i. Det er rigtig hyggeligt. Der er en god stemning, og det hjælper en med at koncentrere sig. Folk, når de kommer til et U-kirke og har været til arrangementer, så er der rigtig mange af dem, der bliver sådan helt overstrømmet af positive følelser. Vi har havde også en pige, som begyndte at græde, da hun kommer ind, fordi hun er opvokset i et lidt mere hårdt religiøst miljø. Hvis kirken lige pludselig viser, at jeg som menneske er okay, fordi jeg går på bar, som hun ikke var vant til, så følte hun en kæmpe befrielse. U-kirke tænker nyt og kreativt for at få de unge tilbage i kirken. I samarbejde med de andre kirker på Vesterbro vil U-kirke blive ved med at udvikle sig. Det var egentlig bare mindst som en bjørnbrød. Det er bare rummet i sig selv for folk til at slappe af. Og det giver os rigtig, rigtig meget.